Hej Louise, jeg vil her fortælle en kulturanalyse af egen organisation, og der vil jeg gerne fortælle om Bilka, hvor jeg arbejder i snart 2 måneder. Yes, og så vil jeg gerne starte med at fortælle lidt om omgivelserne, og der kan jeg allerede fortælle om den lave magtdistance, som der er i firmaet, og det kunne jeg allerede mærke på første dag, da jeg mødte klokken 5 om morgenen, og der blev jeg budt velkommen af alle sammen, og chefen blev mig også velkommen med åbne arme. Med det samme satte han mig i gang med at fortælle de nødvendige informationer, og efter jeg har slugt disse informationer, der lagde jeg mærke til med det samme, at chefen gik i gang med at hjælpe med at arbejde. Han gik straks i gang med at arbejde, og han lavede det samme, som vi andre unge arbejdere gjorde. Så spurgte jeg min kollega om, hvorfor at han hjalp til, og der fik jeg et overraskende svar. Og der fik jeg at vide, at han har arbejdet siden klokken 3 i nat for at hjælpe os unge arbejdere, så vi ikke havde særlig meget arbejde. Ja, og så kunne man også godt mærke det lave struktureringsbehov. Da efter jeg havde været der nogle vagter, der fortalte chefen, hvad planen var for hele dagen, og resten skulle man så selv sørge for. Og i løbet af dagen vidste vi udmærket godt, hvad vi skulle og lave, uden at chefen hele tiden skulle fortælle os, hvad vi skulle gøre. Og det kollektive træk kunne man også godt mærke tydeligt i starten, da man følte, at man kunne spørge hvem som helst om hjælp, og det ville give samme konstruktive svar, som ville hjælpe en fremtidig på jobbet. Og virksomhedstypen, det er, og der vil jeg gerne fortælle, der vil jeg fortælle om virksomhedstypen, og her udøver Bilka en ydelse for alle kunder i hele Danmark, og intet var anderledes i Odense, og det kunne jeg også mærke på min første dag. Da jeg var ude at arbejde på min første dag, der var jeg ude at fylde varer op og rydde væk, så fik jeg at vide, at man altid skulle smile, man skulle være engageret hele tiden, for det ansigt, du viser i butikken, er det, kunderne husker bedst ved Bilka. Der var en episode, hvor jeg skulle smage på nogle økologiske clementiner. Min chef spurgte, hvordan de smagte. Jeg svarede med det samme, at de var sure. Her rettede han mig og sagde, at hvis man spørger, og hvis en kunde spørger om, hvordan disse clementiner smager, så skulle jeg svare, at de i stedet for var sure, at de var friske. Og det gav mig et hurtigt indtryk af, hvordan Bilka ville ses både ude og indefra, og deres image, som de gerne ville vedligeholde. Virksomhedens egen art. Bilka er grundlagt i 1970, og det kan også godt mærkes i butikken, da der har været regler og normer i mange år. Arbejdsfordelingen er aftalt på forhånd, alt er planlagt til mindste detalje, og så har vi kontrolsystemer, som også fungerer, såsom vagtplaner og så videre. Når jeg nævner planlægning af planlagt til mindste detalje, kan jeg komme med et eksempel, hvor vi hvor at hvis denne planlægning går galt, så bliver cheferne sure, fordi de forventer, at Bilkas hjul kører som smurt hver eneste dag. Der var en dag, hvor det havde sneet hele natten, og det betyder, at vores leverandør var forsinket 1 til 2 timer. Det skabte en vis forvirring hos os medarbejdere, men det var ikke første gang, Bilka havde oplevet dette. Så det klarede cheferne, og så kunderne ikke kunne mærke leverandørens fejl. Så de her fejl blev simpelthen omsat til succes via denne gode planlægning, som Bilka besidder. Og så har vi medarbejdernes egen art. Og allerede også på min første dag i Bilka lagde jeg mærke til, at vi kun var drenge, ingen piger. Og her var jeg også overrasket og spurgte igen en af mine kollegaer undrende. Han svarede, at Bilka ikke ansatte så mange piger i frugt- og grøntafdelingen, da det var et fysisk hårdt arbejde for dem. Jeg har sidenhen fundet ud af, at der kun arbejder en pige i frugt- og grøntafdelingen. Alderen gør bestemt også en forskel i Bilka, og det har jeg selv kunne mærke. Når man er over 18 år, så får man automatisk et ansvar over for dem, der er under 18 år. Vi skal vise, at jobbet skal gøres på den rigtige måde. Jeg kunne også mærke det på en anden måde, da jeg prøvede at få min arbejdstider lagt på et senere tidspunkt om morgenen, så jeg ikke skulle møde så tidligt, altså kl. 5 om morgenen. Men her fik jeg et fordi at jeg er over 18 år, og så derfor havde Bilka muligheden for, at jeg kunne møde tidligt om morgenen, og det måtte jeg ikke, når jeg var under 18 år, da det ikke
da det der er ulovligt for Bilka. Så ja, det var om Bilkas organisation. Ja, det var flåden Shehar 321.